Hun svinger bare. Okay. Er vi dumme eller hvad? Vil du være så venlig at tage gøtte ned? Hej, hvad så der, folkens, alle mennesker, alle de smukke mennesker. Og velkommen til endnu en af de mere ukreative videoer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ser det som en nødvendighed, at jeg hver gang jeg laver de her Google-videoer, jeg skal sige, at det er en ukreativ video. Man skulle næsten tro, at jeg kun laver dem, fordi at de giver et par stykker af visninger. Det er der nok mange, som der tror. Men god damn it, hvis jeg skal have den blender, så er det gennem de her Google-videoer. Det er sådan, man får sin blender i dag. Jeg er tørsty. Jeg er stadig tørstig. Så i den sidste video var der en, der foreslog, at jeg skulle prøve at tage et kig på Robinson-ekspeditionen. Det her, hvor jeg så tænker, Robinson, hvad kører det show virkelig stadig? Jeg husker, da jeg var barn, at der var der et eller andet, der hed Robinson-ekspeditionen, men er de stadig i gang? Til den her tid burde de altså snart få fundet ham der Robinson. Eller hvad showet end handler om, det ved jeg ikke. Robinson-ekspeditionen 2017. Skal du være med i Robinson Expedition 2017? Kan man stadig melde sig til Robinson 2017? Skulle jeg prøve at melde mig til det? Det kunne egentlig være meget sjovt. Eller jeg tror nok bare, det vil ende med, at jeg bare sidder over et hjørne og beklager mig over, at jeg ikke kan finde nogen stikkontakt til min iPhone-oplader. Men i den ene episode, jeg kommer med, der tror jeg nok, at jeg kommer til at have det sjovt. Robinson Expeditionen er tilbage, hvis du eller I vil have en oplevelse for livet af over 18 år og i god fysisk form, så gå ind på TV3. Hvad var det, han sagde? Man skulle være livlig, og man skulle være over 18, men man skulle også være i god fysisk form. Lige den sidste ting gør nok, at jeg ikke kan være med i år alligevel. Det er fordi, jeg sådan er specielt tyk eller noget, men jeg kan ikke løbe særlig længe. Jeg kunne lige forestille mig en af de første opgaver, mit hold kom ud på, at jeg kommer ikke til at være en teammate der. Kom så, Jens, kom nu med, vi skal nå det før de andre. Jeg er helt bagud sådan. Dækket blade og mudder og alt muligt. Okay, så jeg kan ikke være med i år, men lad os så prøve at se, hvem der var med sidste år så. De bedste øjeblikke fra det vilde Robinson-finale, Robinson-ekspeditionen. Jeg har det sgu lidt, det er blandet fornøjelse med de mennesker, jeg står med. Det er pisse hårdt at skal sættes med nogen væk, men man har det så godt med. Har det nu bare været røvhul alle sammen, så har det været nemmere. Det er sgu trist, når man har været på den her ø så længe med de andre mennesker, så man får sådan et venligt bånd med, som der var hele livet. Så det der med, at jeg skulle stemme de andre mennesker ud, det er sgu trist. Havde de alle sammen bare været nogle fucking narrøv, så havde det nok altid været meget nemmere. Det er altså venskaber. Det er det, som showet handler om. Og det er hårdt ved at leve uden stikkontakter. Mathias. Ja? Jeg beder om trofæet. Sko. Næste gang, der er en af jer, der får det her. Vent. Er ham det ikke den samme dude fra Diva i junglen? Er han ikke den samme vært, som der var med der? Noget nyt er, at det bliver en rigtig stor udfordring, men tjerten. Jeg har arrangeret en lille med. Jo, det er sgu da så. Han hænger stadig ude i junglen og prøver at få nogle fremmede danskere til at lave en masse udfordringer. Burde han ikke snart til at komme hjem af? Næste gang, der er en af jer, der får det her, så er det fordi han eller hun er årets Robinson. Hvad er det? Så de quote-unquote bedste øjeblikke fra den vilde Robinson-finale er en dude, som der snakker om, at han er trist over, at han har fået venner på den her ekspedition. De flytter alt deres taske fra et sted til et andet. Og så vi ser, at det er den samme vært, som der var med i Diva i junglen. Medmindre de sådan smider Amalie ned og bliver et af en alligator eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan ellers de skulle gøre det her show endnu mere spændende så. Oh, okay. Hvis man scroller lidt længere ned, så kan man... Det er der øjeblikkene er. Hvad jeg lige så, det er åbenbart introen til hele det her finaleværk. Det her er selve øjeblikkene. Første møde med årets jury. Juryens endelige dom. Puslespilsdysten. Altså, alt det her, det lyder ikke meget mere spændende, hvis jeg må være ærlig. Måske vi bare skulle gå til YouTube med det samme. Der plejer altså at ske nogle mere spændende ting der. Robinson. Ekspeditionen 2016. Fordi vi ved alle sammen godt, at Jens han kommer til at vinde 2017. Michael går amok i Robinson-ekspeditionen. Du er selv kommet og spurgt om alt muligt, og du siger selv, at du ikke er taktisk. Michael, for helvede, det er spil, det her. Det er spil, ja. Ja, ja. Michael, vi kan se med det samme, han er en ret fed karakter. Han har tatoveringer, han har en vandflaske, han har en bandana og en kasket på. Michael er Robinson-gangsteren, simpelthen. Det er lige meget med at bygge. Vi skal ikke bygge noget. Det skulle jeg aldrig nogensinde sagt. Det sagde du da. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg ikke vil bygge noget at sove i. Det har aldrig sagt. Michael skal fandme ikke bygge noget at sove i. Han har en sovepose, han er glad for, at han er en gangster. Jeg har det på den måde, at jeg har kraftigt med lyst til at blive spillet nu, skal jeg. Fordi jeg ved, at jeg bliver knippet for hårdt, når jeg kommer tilbage til dem her. Der er ikke nogen, der skal klippe Michael. Der er ikke nogen, der skal knippe Michael, før han knipper dem først. Og det gør han. Der er dog folk nede i kommentarerne, som der har et problem med en, der hedder Goethe. Goethe er en idiot. Goethe er fucking hardcore. Et like. Fuck dig, din luder. Okay, ingen likes. Goethe har en hel masse haters. Hvem er Goethe? Det kan man åbenbart se herover. Er de dumme, eller hvad? Goethe, vend ned. Nå, men lad os se, hvem hende Goethe er. Fint. Nå. Så er det slut med Goethe. Nej, Goethe.
Det vil sige, det er Daniel og Nicole. Sig, han skal tage mig ned. Jeg ved ikke, om jeg er overrasket. Vil du være så venlig at tage Gøtte ned? Hun svinger bare. Okay. Er de dumme eller hvad? Så er Claus på 17. Gøtte lige pludselig begynder at råbe en masse ting, fordi hun er frustreret, og så mister jeg lige overblikket. Det er egentlig meget sandt. Altså, Gøtte, der er stadig folk i denne konkurrence her, så du skal, jeg kan godt forstå, at du ikke gider hænge der længere. Hun svingede sådan rundt. Det, Gøtte bliver rundtosset. Så er Nicole ned. Ja, så faldt hun også. Gøtte for helvede. Gøtte i følelsesladet sammenbrud efter parkamp. Åh, oh, Kristus, er det her det sidste, vi hører fra Gøtte? Åh, oh, nej. Gøtte. Efter parkampen får Gøtte det rigtig dårligt. Og det er meget ubehageligt at se på. Hjælp mig, Simon. Nu ved jeg ikke, hvad præcis parkampen handlede om. Det så vi ikke rigtig noget om på den her 24 sekunder lange video. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ser ligesom, at parkampen var sådan en ballondans eller sådan noget. Og så fordi du taber, eller fordi at du har et forbi mod ballon, eller hvad vi er, så får du så den her reaktion. Men altså, det er ikke altid, man vinder ballondans, og nogle gange så taber man ballondans. Det er den triste sandhed, men det er sandheden i sig selv. Ballondansmesterskaberne 2017. Jeg tror ikke, det var ballondans, men nu går jeg bare lidt ud fra det. Men ved I hvad, skud ud til Gøtte. Hun er sgu en trooper. Jeg har hele tiden sagt, at jeg ikke selv ville kunne overleve det her Robinson-værk, men Gøtte hun kunne. Næsten. Må hun leve for evigt som en af verdens bedste ballondansere. Linse og Nilla møder Gøtte fra Robinson. Ah, det er vel så fra et andet program, det der med de der mennesker fra den der gade, hvad det hedder. Den der med Linse Kessler og de der mennesker. Sille Kronebryster fra Store Kongens Gade. Jeg ved ikke, hvad den serie hedder. Gøtte er her. Gøtte er her. Er Gøtte her? Hun er der. Hej Gøtte. For fanden, du er godt fjernsyn, du er. Jamen, jeg er enig. Jeg har næsten lyst til at se Robinson nu på grund af Gøtte. Jeg vil se den ballondans. Og vi elskede at se Gøtte på fjernsyn. Så står hun lige ved siden af os. Jamen, der er Gøtte der. Ved du hvad, jeg... Hvad vil det gøre næste sæson, der har det Gøtte? Jeg vil have elsket en besked fra jer. Og det er lige før, jeg bliver helt rørt. Nå, vi holder med dig, Gøtte. Nej, Gøtte. Fuck dem, der er mange. Der elsker at se dig i fjernsyn. Det er dem, du skal fokusere på. Ja, Gøtte. Ved du, der er så mange mennesker, der kan hade en, fordi at man ikke er særlig god til ballondans. Jeg ved, hvordan det føles. Jeg var en af dem. Men ved du hvad, du skal bare ud på dansegulvet igen, få pustet den ballon op, og så vis de fucking haters, hvad det vil sige at være en ordentlig ballon dancing queen. Det gør mig så ked af det, at stå og høre, hvor hårdt det egentlig har været for hende, hvor meget det har kørt hende totalt i grus. Og så er det også gået ud over hendes unger. Folk skulle eddermame skamme sig. Det er så nemt at hate på folk, når du bare sidder og kigger i fjernsynet og ser en anden person på en strand et eller andet sted ude i en jungle. På en strand. Ja. Men ligesom hun også siger, man kan meget hurtigt vende sig til at fokusere på de her 900 mennesker, der elsker det tøj, du har på, i forhold til ham, den der ene dude, der ikke kunne lide dit hår. Jeg ved godt, jeg snart skal klippes, jeg nævner det hele tiden, men fuck den dude. Gøtte skud ud til dig, dit elskelige menneske. Vi ses i Robinson-ekspeditionen 2017, hvor jeg med glæde vil battle dig i ballondans. Os to, lad os vise Danmark, hvad fanden det vil sige at kæmpe for noget. Men helt seriøst, jeg synes Gøtte, hun beklagede sig ret meget. Men anyway, det var alt, hvad jeg havde for jer mennesker for denne gang. Tusind tak, fordi I så med. I skal være velkommen til at komme med flere forslag til, hvad jeg skal prøve at google i den her Jeg Googler-serie. Jeg bliver ved, indtil jeg kan få råd til den freaking blender. Så håber jeg kunne lide denne video. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi bare altid igen i næste gang. Moinus!